Jamen, altså, hjælp nu, kom nu. Vi skal ind og hjælpe mor og far. Ja. Ja, vi skal altså hjem ind og hjælpe haren. Vi 3 på haren. Ja. Det skal bare have en bank, man. Det skal dumhøj. Der er en. Ja, jamen den var mor. Hej, drenge. Så jeg kommer tilbage, mor. Nej. Du skal bare ikke røre mor og far. Ja, du må ikke røre mor. Ja. Jo, de er døde nu. Nej, det vil jeg ikke. Når jeg siger, de ikke er døde, så er de ikke døde. De er døde. Bare rolig. Og mine forældre kommer snart. Nej. Halløj. Hvem var nej? Jeg ved, jeg har et forældre. I er ikke velkommen her. Nej, vi har et forældre. Ja, vi har et forældre. Vi er kommet for at hente lille hejbasse. Min hoved. Au. Jeg fanger dem lige og kaster dem ud. Nu er de døde. Ja, jeg kaster dem ud og så fanger dem. De bliver bare besvimet. Nå. Det er der kommer mor og far. Ja, du skal altså tage den der creme krone af. Du ser sådan en lille lort ud. Det var en kæft. Men Mor, skal du se sådan ud? Mor, hvad kan du se sådan ud? Tag nu af. Jeg har den af nu. Okay. Hallo? I liv? Ja. Ja, selvfølgelig er vi det, søn. Ja. Skal vi ikke være det? Det ved jeg ikke.